Så går jeg lige ud og laver noget morgenmad. Og jeg har noget candyflas her, som jeg så skal blande med noget Pepsi. Lige den her. Og så skal jeg jo bare vente indtil det smelter. Ja, 2 sekunder. Ja. Væk. Det var meget godt. Så skal jeg simpelthen have candyflas i, og det gør jeg også nu. Jeg har taget lidt candyflas på det. Det så jeg ikke, fordi det var væk for hurtigt. Nu vil jeg lige se mig om 2 sekunder igen. Så tager jeg en hel del mere candyflas. Så hele cigaret en mere klump, men nu der var en lille smule af det. Og så vil den der virkelig. Så kan man simpelthen se, at den er blevet lidt grøn dernede under. Den er på grøn, du kan ikke rigtig se, men den er faktisk ret blå grøn. Ja. Men det er det, der er tilbage i candyflossen. Det er meget lige den der bøtte, men nu tager jeg bare bøtten på. Nå, lad os komme ud og svømme. Og her fisk glæder sig også rigtig meget til at komme ud og svømme. Okay. Kan nu være her fisk, vi skal ud og svømme. Så er vi herude, og nu venter jeg lige bare lige på, at her fisk kan starte med at gå ned i fisk. Skal vi ellers, og så går jeg op. Så må jeg fisk vand med at bade, og jeg vil lige klemme svømmevand. Så skal jeg ellers bare ligge her i ret lang tid. Vi sætter den altid på 3. Og fisken skal bare ind igen. Jeg skal bare lige tørre os lidt. Den her balje har med. Og så tager jeg os lidt. Ja, men jeg følger mig lige om igen, når jeg er blevet tør. Okay. Men husk at give like og give subscribe. Og skriv en kommentar om film. De her 3 film. Skriv, hvis I gerne vil se en til af filmene. Ja, hej. Og vi skal også lige gerne sige farvel. Farvel.